Jeg står her sammen med Sally. Sally er rotte, schæfer, labrador. Hun er 6,5 år gammel, og hun har en udfordring med andre hunde. Og I kan se, der er et par stykker herhenne, som egentlig bare får lov at løbe rundt og tulle. Og så kan I se, hvad hun gør ved det. Hun kigger, hun scanner, ser derhenne, det er helt okay. Og så skal hun egentlig vende sit blik op imod mig, når det er, at hey, må jeg gerne være en del af det der? Nej, det er ikke, det er en mulighed, men det er ikke en skal-ting. Så hun får lov at scanne, selvfølgelig gør hun det. Og hun skal bare blive siddende, lige så stille og roligt. Der kigger hun op, så får hun en godhed. Sådan. Hvad er det, jeg gerne vil opnå med det her? Fordi at vi er egentlig adfærdsbehandler nummer 10. Og 10 er ikke bare noget, jeg siger. Ikke bare et tal. Vi er nummer 10, der er i gang med hende. Og det, jeg er kommet frem til omkring de her ting, der er jo en årsag til, at hun er her nu. Det, jeg er kommet frem til, det er, at hun er rent faktisk. Der er to ting. Der er to meget væsentlige ting. Den ene er, at hun går et halvt hoved foran, eller et hundehoved foran, og så siger man plads, og så går hun tilbage. Du ved, så får vi den her ding, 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 ding. Det, der ligger i det, det er, at hun møder alle tingene først. Det vil sige, hun møder dem før mig, hun møder dem før mor, hun møder dem før far, når vi går sådan her. Kvæg, at vi går sådan her. Så er det mig, der møder dem. Og så kan jeg sige og vise hende, at hey, det der, det skal du ikke. Gør det her i stedet for. Fint. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at hun er blevet ignoreret alt for lidt. Og når jeg siger det, så er det fordi, vi skal lære at ignorere vores hund. Og hvordan og hvorfor? Vi skal lære at ignorere, fordi hvis vi er tilgængelige altid, hvis vi altid er tilgængelige over for Sally, hvis vi er tilgængelige over for vores egen hund, evig og altid, så har vi det sådan, at som hund, nå, men så er du jo tvivl altid, du får altid det, du gerne vil have, og jeg behøver egentlig ikke sådan altid lige at høre efter. Og det er pisse irriterende, når man har sådan en udfordring, som at man laver udfald mod en anden hund, eller at man trækker, når man ser en anden hund. Det er bare irriterende. Så det får du altså ikke, hvis ikke du lærer at ignorere din hund. 1. Hvordan ignorerer man? Det vil jeg godt lige sige, hvis kameraet lige kigger over, fordi det her, det er bare en vanvittig vigtig ting. Du skal gøre 3 ting på en gang, når du ignorerer en hund. Du kigger ikke på den, du rører ikke ved den, og du siger ikke noget. Sådan ignorerer man en hund. Og igen, det vi opnår med det, det er, at når jeg så siger, Sally, så siger hun, åh, hvad vil du med mig? Jeg vil gerne noget. Det udnytter hunden og siger, hey, nu gider han endelig at være sammen med mig, Henrik, eller mor, eller far, eller nogen andre. Det vil jeg gerne udnytte og være sammen. Sally, bliv. Sådan. Kan du se, hun trækker hovedet lidt frem, og så siger jeg til ham, Sally, bliv. Fordi jeg vil ikke have, at hun går frem, hun er nysgerrig på hende. Men, og det må hun også gerne være, så længe hun tager det stille og roligt. Sally, bliv. Og så tager jeg lige hånden ned. Ivi, alle. Se, der vil hun lige. Men hun er glad. Hun er heldigvis glad og vil gerne lege. Det kan jeg jo se på hende. Og det er jo rigtig godt. Men det er heller ikke en mulighed lige nu. Fordi det er ikke det stadie, hun er på endnu. Det her, det er en proces, hvor det er, at hun skal igennem, at du skal acceptere, at andre hunde er der. Uden at det er en træningsbane, at vi bare går tur, og vi bare går. Så det vil jeg begynde at gøre nu. Det næste step er, at når hun kan det, kom, plads. Det næste step er, at når vi gør det, drenge og piger, eller piger, kom. Kom, Sally. Sally, plads. Kom. Sådan. Det næste step er, at når vi gør det, Vendetta. Næste step er, at så kan hun få lov at lege med de andre. Men vi skal lige være sikre på, at det er, at hun har det rigtig godt, og hun sindssygt gerne vil. Det er ikke noget, jeg kommer til at gøre med hende. Det er noget, mor og far skal gøre fremadrettet. Med høflige hunde. Altså hunde, der ikke er sure på andre hunde. Og jeg vil gerne have, at hun går her lige så stille og roligt bare sammen med mig. Ikke, at hun går som en LP-hund og kigger på mig. Nej, hun må gerne være hund, have næsen i jorden og være der. Og være, altså, bare være hund og tulle rundt, fordi så ved hun godt, det ikke er en træningsbane. Og det må hun selvfølgelig gerne. Hun skal bare ignorere de andre. Det har ikke noget med os at gøre. Og det der, det skal hun selvfølgelig også have lov til. Det er klart, det er jo en del af også at gå tur. Yeah. Og lige så snart hun er færdig, så kalder jeg på hende. Kom, tøs, kom. Kom, plads. Så går vi her, og så er vi her. Og jeg fortæller lige hende herovre, at det er, at du skal ikke invitere til leg, fordi det var det, hun var lige ved. Fordi hun kan godt mærke på Sally, at det er okay. Sally, kom. Eller at Sally er okay med legen.
Det er det. Men nu vil jeg gerne have, at vi bare går en tur. Kom. Hun vil gerne lege. Det får hun ikke lov til. Kom plads. Fordi det er igen det her med at ignorere. Og sige nej. Det er en mulighed, men det er ikke en skal ting. Kom, Sally. Sådan der. Kom. Sally, kom. Sæt. Sæt. Så læringen i det her, det er simpelthen, at, det er, at vi skal lære at ignorere vores hund noget mere. Det gør du ikke ved at gå tur med dem på den her måde. Det gør du derhjemme. Og at man ikke hver gang, at hunden tilbyder sig, at man så siger, åh, fedt nok, så er jeg også til stede. Jeg ved godt, der er mange trænere, der siger, du må ikke ignorere en hund, der egentlig tilbyder sig. Men det siger jeg altså, fordi at ellers så lærer hunden jo bare, nå, men jeg skal jo bare lige tilbyde mig, så smider min mor og far, hvad jeg har i hænderne, og så er vi sammen. Nej, sådan ser dit liv jo ikke ud. Så der er ikke nogens liv, der ser sådan ud. Så skal du være arbejdsløs og ikke have andet end din hund i hovedet. Sådan er det. Og hun kigger efter hende. Det må hun gerne, for nu kan hun ikke se hende fra den her brændebunke. Men jeg vil stadigvæk gerne have, at hun bare er her. Så igen, god træning til jer andre derude. Så går jeg en tur med hende her og får de andre med. Sally, kom. Sally, kom. Kom plads.